Ja, her sidder jeg så, Jakob, med min lejer Anders, og Anders, grunden til, at vi skal have den her dessert i dag, det er jo fordi, du klager lidt over min thai-mad. På trods af utrolige mængder chili og karripasta og alt muligt godt, så er det ikke rigtig helt stærkt nok. Så jeg tænkte jo i dag, at vi skulle have lidt mere spændende dessert. Og så må jeg også lide. Så det bliver så i bedste Chili Claus ånd, at vi skal have sådan en lille en her. Så jeg har købt sådan et par små søde habaneros fra, nu kan jeg ikke huske, hvor det var. Senegal. Senegal, ja, det er rigtigt. Ifølge pakningen, så skulle de være blandt nogle af verdens stærkeste chilier. Så, og igen for lige at kopiere ophavsmanden, så synes jeg lige, at vi skal lige skylle dem en gang. Og så er der vel egentlig ikke bare andet for, end at nu må vi bare springe ud i det. Og se om det nu også er sådan en lille hurtig fyr med fart på, som den kære Claus han påstår. Så ja, det er jeg spændt på det her. Nu er det lidt mere meget, meget flot frugter, de at se på, ikke sandt? Ja, den er god med dig. Ja, men tag dit valg. Ja. Men ja, den dufter lidt af rød peber. Skal vi skåle i den? Anders? Har du lyst til at sige lidt andet, før du forsvinder? Jeg tror, det er sådan med ånden, den. Nå, jamen skål. Skål. Husk at tykke godt rundt på den, ikke? Ja. Ja. Bider lidt på tungen. Og ja. Ja. Nu begynder sveden snart at komme. Hold nu op. Ja, men hold op, det er stærkt. Har du ikke lyst til at sige noget, vi er lige nødt til at skal have? Jeg mærker, om der er sådan en efterbrænder på. Kæft, det brænder, mand. Og det er så der bestemme også. Ja, men vi kan jo så sige, at Anders her, han laver møbler. Mudahula.com. Men jeg tror ikke, at han er nødt til at have noget. Nu venter lige lidt. Jeg tror ikke, at han skal indtage chili, før han gør det. Se på mig, hvordan du er lidt våd omkring næsen og øjnene. Og det skal komme for dig. Ja. Nå, men ja. Det var en lidt det var en lidt anderledes dessert. En rigtig god valentines aften derude. Vi må bare glæde os over, at vores kærester ikke er her til at opleve det her. Ja. God aften, og nu vil vi have lov til at tage en tår mælk. Skål. Skål.